God aften, mine damer og herrer. Jeg håber, I hygger jer, får noget godt at spise. Vi skal på en musikalsk jordomsejling. Vi skal til Portugal, USA, Tyrkiet, Sverige, Danmark, Skotland. Ja, jeg ved ikke hvor. Og det bliver spændende. Vi håber, at I er med os på denne omsejling verden rundt. Vi starter med en sang, der hedder Ye Banks and Braes, som er en tragedie, en skotsk tragedie fra 1766. Ye Banks and Braes. Skal I have. Det var jo en sang i dur, og man kunne i mærke vemodet alligevel.